God musik. Giv nummer til. Kom Dennis. Jeg kan danse. Det er meget god musik. Og vi skal ned og spille PlayStation. Nej, det kommer tårer 64 og meget danske spil. Vi kan spille noget med biler. Det gjorde jeg i går. Så rigtig, rigtig godt. Det var det altså. Og jeg vandt, fordi Dennis, han ved godt, at jeg taber 4 gange. 4 gange vandt jeg. Og helt seriøst, 4 gange. Og vandt jeg, fordi Dennis, han ved godt, at jeg ikke kan tåle at tabe. Så smider rundt med ting og låser mig ud, så han lå mig at vinde 4 gange. 4 gange, siger jeg bare. Basta.